til Five Nights at Freddy's 2. Og lad os gå i gang. Den her, den er nok meget mere skræmmende, så det kan godt være, at jeg lige pludselig råber og skriger og løber. Vi ved det ikke. Og så vender vi måske iPad'en om. Ja, sådan så at se, der kan du klikke på den der. Forbrug lommelygte. Kan du se? Og så her, der skal du. Det der. Det er masken. Det er masken, ja, den skal du. Oh god. Husk nu at holde øje med Poppet og alle dem her. Hvor er den? Hvor er reven, eller hvad den nu er? Foxy. Ja, hvor er den? We don't families. Er Foxy med i den her? Ja. Er du helt sikker? Der er den der Poppy-dreng. Hvor? Balloon Boy. Ja. Du fandt Balloon Boy. Der er mange Mark skal holde øje med den gang her. Oj, ja, det du? Jamen jeg ved ikke. Ja, jeg er ret ny, så jeg prøver mig frem. Jeg ved ikke om... Mark han ved desværre ikke sådan helt hvordan man spiller Fast and Furious 2, og det ved jeg heller ikke. Det er bare noget vi har downloadet for at prøve, I ved ikke? Ja, for... Vi ved, ja. Okay, det der, det er bare klamt. Ja. Det er Bonnie og Freddy. Det er de gamle. Undskyld, hvis vi er ret tøs. Ja, vi er sådan ret... Vent, er det der Freddy? Jeg tror fandme lige, der er en, der er gået. Nej, det er det ikke. Det er bare en bams. Der er hende der Foxys dame. Hvor? Der. Og den hedder Mango. Eller hvad den hedder. Han lavede en Mango. Mark, hvor meget strøm har du? Fuld. Seriøst? Tror jeg. Okay, hvor der er ham der Balloon Boy. Mark, du skal lukke døren eller sådan noget. Jamen, de er ikke gået endnu. Og bare så jeg ved det. Bonnie! Er Bonnie væk? Der er du, Bonnie. Mark, hvad PM er du op på? Nå, AM. Ja. Nu er den kylling fandme også væk. Ja, undskyld, jeg ikke taler så meget, men jeg er ret bange. Og det skal I bare forstå derude. Folk er bange. Ja, det kan godt være, at jeg er lidt meget intøs. Godt, Freddy, du er altid væk. Mark, husker du også at lukke døren? Mark. Og bare så ved det, hvis... Vent, oh my god, nej. Hvad? Jeg tror Freddy Fazbear er væk. Fazbear. Jeg vil bare så jeg ved det, at som Mark faktisk ikke ved, jeg ikke fortalte ham. Så den der Poppet er nede i en gave, så hvis Mark ser sådan en lille og lyserød gave, så er han dernede i.
Og hvis det kommer til en ting, hvor der står, at man skal slukke musikken, så skal man skynde sig at gøre det. Ja, det har du lige stået. Der er du din... Nej. Og i Five Nights at Freddy's 2, der er der altså kommet mange nye i almindelige, var der kun 3. Man skulle også... Jeg kan ikke se i Fazbear. Er det den gamle eller den nye? Det er den nye. Nå, okay. Der er nemlig en gammel version af... Hvorfor kan jeg ikke tænde det der lys der? Ja, jeg er lidt ret meget bange. Derfor Mark ikke taler så meget. Åh godt, den blinker rigtig meget rød. Det er fint. Musikboksen, men jeg tør ikke at tage den. Gør den ikke? Prøv at kigge. Bare roligt, jeg har taget masken på. What? Jeg tror vi taber nu, folkens. Hvorfor? Nej, okay, det var bare lyset, der blev lidt mørkere. Og som Mark ved, så kan han altså ikke have masken på hele tiden. Kan jeg ikke? Nej, det går ud lige pludselig. Hvis nogle gange, hvis Mark ikke tager masken af, så dør han. Så... Fuck dig, Freddy. Fazbear. Han var lige foran mig. Døde du? Nej. Bare så jeg ved det så. Men ja, det kan godt være, at jeg tager lige om lidt. Og vi ved ikke, hvem der er. Om det er gammel Freddy, gammel Chica, gammel Bonnie, Puppet, Balloon Boy. Jeg prøver ret meget bare den der maske. Og bare så jeg ved det, masken lidt kunne forestille ham, der har lavet. Ja, Freddy. Altså. Hvor mine banditter hen. Og det er ikke de banditter, det er de andre banditter. Og det kan godt være, at jeg bruger den hele tiden, men jeg er så sindssygt bange. Og vi er nået til 5 AM. Og det, altså som Mikkel sagde, så kan jeg ikke hele tiden have den på. Så jeg tager den nogle gange af og så hurtigt på igen. 6 AM. Så kører vi, guys. Jeg vandt. Sådan. Det var den episode, og bare så I ved det, så ved vi ikke, om der kommer en ny, fordi at jeg tror ikke, jeg kan overleve det her. Altså, jeg tror, jeg får rigtig meget. Så vi er nået til nøje 2, og vi stopper her og nu. Ja. Vi ses, folkens. Ja, vi ses.